Hvilke fordele har I indtil videre opnået med brug af systemet? Det vi oplever, det er, at vores primære målsætning med vores egen vognflåde og Transvision, det var, at vi ville have en meget højere grad af service ude hos vores kunder. At vi havde en chaufførteam, som vi havde mulighed for selv at påvirke i forhold til oplevelsen ude hos kunden. Og der er vi nået til nu, at vi begynder at lave kundetilfredshedsanalyser, men de reaktioner, vi har på nuværende tidspunkt, både fra chauffører, men også fra kunder, er, at der er et stærkt bånd knyttet mellem chauffør og kunde og metro på en anden måde. Kommunikationen er i højsædet og når frem mellem parterne, og dermed sikrer det også en meget bedre oplevelse i leveringssituationen hos kunden. Derudover så oplever vi, at planlægningstiden af ruterne, leveringerne ude i husene er minimeret til i dag måske at være op til 5 minutter, fordi at vores data er på plads i forhold til vores planlægning og Transvision.